Hej, kom indenfor og velkommen til Vopium. Vopium er en mobil kommunikationsvirksomhed. Vi har udviklet et stykke program, som du kan installere på din mobiltelefon, og så kan du ringe billigt eller gratis til andre, både i lokalt og i udlandet. Virksomheden startede i København, men har i dag kontorer i 3 lande. København, Luxembourg og Lahore i Pakistan. Vi er 75 ansatte. Vi har et udveksling kørende her i firmaet, så nogle af vores medarbejdere fra Pakistan de kommer herop, og så sidder de så her og arbejder herfra. Vi har folk fra Indien, vi har folk fra Pakistan, vi har folk fra Danmark selvfølgelig, og vi har folk fra Canada. Men det, der kendetegner den her virksomhed, det er, at de fleste af os har en meget international baggrund. Når man arbejder med innovation og ny teknologi, som vi gør, så handler det hele tiden om at se nye vinkler. Det, at du har folk fra forskellige baggrunde, og der tænker jeg både på det, at man har en anden etnisk baggrund, men også det, at du har en anden uddannelsesmæssig baggrund. Det giver altså nogle helt andre vinkler og helt andre syn på tingene. Og det har man brug for, når man skal løse problemer og finde nye idéer og nye tanker. Det er ikke så, vi også lige kan gøre det rigtigt i forhold til at positionere os. Jeg tror, at fremtiden er flerkulturel. Jeg tror, det er vigtigt, at man ser på kultur som en fordel, som en styrke, og ikke nødvendigvis som en ulempe. Og derfor så tror jeg, at der er flere virksomheder, som vil have medarbejdere med forskellige kulturelle baggrunde. Og det er kun en fordel for Danmark, at vi får virksomheder med flere kulturelle baggrunde.